Nu vil jeg vise jer, hvordan man kan få isometrisk papir frem på sit GeoGebra på jeres nye computer. Først så skal I højreklikke her i vinduet. Så kører I ned på tegneblokken og trykker. Nu kan I se, at I kommer frem til det vindue, der hedder Basis. Hvis I så tager musen mod højre, så finder I vinduet Gitter. Herinde der kan man vælge forskellige gittertyper. I trykker på pilen ned og vælger det isometriske. Derefter trykker I på Vis gitter. Hvis jeg krydser det her vindue, så kan I se, at vi nu har fået det isometriske papir frem. Og nu skal vi jo til at tegne, og derfor så skal vi bruge nogle linjestykker. Derfor går jeg op her, vælger linjestykke. Nu kan I se, at jeg kan lave linjestykker. Derefter så trykker jeg på den her pil, går herhen og sikrer mig, at der står skjult ved de to A'er, sådan så der ikke kommer noget navn op på linjestykket. Det samme skal jeg gøre ved punkterne. Så jeg trykker på punktet, kan I se, at jeg kan lave punkter. Derefter så trykker jeg på den her pil igen, og over på de to A'er, der står Indstil Label, og her trykker jeg også skjult. Nu kan jeg lave punkter uden bogstaver. Til sidst så kan jeg vælge at lave punkterne mindre ved at trykke på den her lille cirkel, pilen nedad, og så kan jeg gøre den lidt mindre. Hvis jeg nu tegner punkterne, kan I se, det er mindre, og hvis jeg så skal lave linjestykker, trykker jeg her, og nu kan jeg tegne dem fuldstændig som vi lærte det i timen forleden dag. Så kan I bare begynde at tegne jeres firkanter, og hvis det her kommer frem, så trykker I blot afbryd. Og så er det vigtigt at gå herop igen, tryk på linjestykket. Sådan. Så kan I bare tegne løs.